Jeg kommer over for at se, om det var noget for os til næste år. Og så også på udkig efter leverandører til vores, altså ingredienser til vores produktion. Der har jeg fundet nogle stykker, som er interessante. Det gik ret godt. Det var hurtigt sådan det der speed dating for virksomheder. Inden jeg tog herover, kiggede jeg online på, hvem der ligesom var muligheder for at booke møder med. Og de sælger ham, som vi også skal bruge i vores produktion. Så altså, nu sender jeg nogle prøver i næste uge, og så må vi se, om vi kan gå videre med det. Nu har jeg samlet helt bunke papirer og kontakter, som jeg skal hjem lige have fulgt op på. Det er sådan nogle af brikkerne, der falder på plads, synes jeg, stille og roligt i puslespillet, så det er super fedt.